Resultatet af den britiske folkeafstemning om ud af EU eller blive, ja, det blev et ud. Og det er ikke et hvilket som helst land, der har meldt sig ud. Overskriften var mange i medierne, et spøgelse går gennem Europa, og elitens fald er blot to af dem. Og gemmer der sig bag en vis sandhed bag disse to overskrifter, at Europa vender tilbage til tiden før 2. verdenskrig, hvor enheder blev klaret ved en rask lille krig, hvor taberne så ventede på en ny chance på et senere tidspunkt, og der er blevet for langt mellem almindelige mennesker og politikerne, så det blev mere en protest mod den bestemte elite, end egentlig stillingtagen til EU's muligheder til at løse tidens problemer i fællesskab. Det blev altså et nej, så hvilken betydning vil det få for fremtidens Europa og samarbejdet i det EU, hvor 27 lande nu skal stå på egne ben og finde en vej efter Storbritanniens exit. Velkommen til debat mellem Christel Schaldemose, socialdemokratisk medlem af Europaparlamentet, og Morten Messerschmidt fra Dansk Folkeparti og medlem af Europaparlamentet. Og lad mig begynde med tre citater lige efter folkeafstemningen. Det vil ikke være rigtigt for mig at være kaptajnen, der styrer landet, David Cameron. Der er ikke behov for hastværk, Boris Johnson, en af frontfigurerne i kampagne mod EU. Og enhver forsinkelse for forlængelse af usikkerheden unødigt, og det er Jean-Claude Juncker, som er formand for EU-kommissionen. Og Christel Schaldemose, hvad har Storbritannien gang i, når resultatet af folkeafstemningen er klart? Det er nej til et medlemskab af EU. Altså, vælgerne, 17 millioner briter, stemte for at forlade den europæiske union, og det skal respekteres, at det var det, de ville, flertallet. Og så må Storbritannien så finde ud af, hvad de så vil i stedet. Jeg synes personligt, at det vil være godt for EU, at man relativt hurtigt finder ud af, hvad der så skal ske i kølvandet på den folkeafstemning. Men det er jo op til Storbritannien at sende anmodning om at træde ud af EU, altså den såkaldte artikel 50. Det er dem, der skal sende den og sætte den i værk. Og vi ved, at Storbritannien er i en lederkrise ovenpå afstemningen Cameron, som premierminister har forladt posten, eller forlader i hvert fald posten her en gang efter sommerferien. Og før man har fundet en ny leder, så er det faktisk svært at sige helt præcis, hvad der er. Men jeg går der ud fra, og det er også de meldinger, der er kommet fra de politikere, der stiller op, at man respekterer nejet, man respekterer beslutningen, og så må man sætte en forhandling i gang. Set med EU-øjen, set med os, der bliver, så ville det være rigtig gavnligt, at man hurtigst muligt fik sat de forhandlinger i gang, så vi kan få afklaret det. Både af hensyn til resten af EU, vores status, men også af hensyn til, hvilken relation skal Storbritannien have med EU fremadrettet. Jo før vi får det afklaret, jo bedre for alle parter. Morten Messerschmidt. Jo, men jeg kan godt forstå, at EU gerne vil have en hurtig afklaring. Det siger sig selv her, der vil man jo gerne hurtigst muligt over det nederlag, det er, at land ikke længere synes, at man har lyst til at være medlem. Det er jo en kæmpe ydmygelse af EU-samarbejdet, og jo også en falliterklæring, at man ikke har været i stand til at udvikle sig på en sådan måde, at et land som Storbritannien, det femte største økonomi i verden, længere kan se sig som en del af det her samarbejde. Men i stedet for at stå der og tale grimt til briterne, ikke du, Christel, men som EU-systemet har gjort det, så synes jeg egentlig, man skulle kigge indad og sige, hvad er det, der er gået fuldstændig galt med det europæiske samarbejde, siden nu briterne melder sig ud, men jo ikke bare briterne. Altså hollænderne har lige haft en folkeafstemning, hvor det blev en meget klar afvisning af EU-samarbejdet. Der er ikke nogen folkeafstemninger, her for nylig i hvert fald, jeg er kommet i tanke om, der har vist, at man gerne vil have mere EU. Så måske var det på tide, at man fundamentalt ændrede den måde, man samarbejder på i Europa. Jeg er ikke uenig i, at EU har brug for at kigge indad også. Vi har brug for at se på, hvordan vores samarbejde fungerer. Hvordan kan vi gøre det mere effektivt? Og hvordan kan vi nøjes med at samarbejde på de områder, som giver mening til grænseoverskridende? Den reform eller refleksionsproces er der ikke nogen tvivl om, at vi skal i gang med, og jo før, jo bedre. Der er ikke nogen tvivl om, at der er en masse ting, som folk rundt omkring i de europæiske lande er utilfredse med. Og jeg deler en del af den utilfredshed. Jeg synes, der er mange ting, der ikke fungerer optimalt. Men set med mine øjne, så er det sådan, at vi har brug for det europæiske samarbejde. Og derfor håber jeg, at refleksionsprocessen kommer til at føre til, at vi får forbedret vores samarbejde, bliver mere effektivt, måske slankere og smallere, mere præcis på det, der grænseoverskridende. Men ikke, at det fører til, at vi skal erodere eller ødelægge det europæiske samarbejde. Det har vi i den grad brug for. Vi har brug for at løse tingene i fællesskab, når det handler for eksempel om klima og miljøproblemer, og også når det handler om at beskytte ydre grænser, når det handler om at håndtere flygtningekrisen, ikke i detaljer, men at sikre, at vi kan beskytte vores ydre grænser osv. Der er en masse grænseoverskridende ting, som jeg synes, vi bliver nødt til at gøre sammen, og det skal vi gøre fortsat, og også fremadrettet. Altså jeg tror, at det, der er den største trussel mod europæisk samarbejde i øjeblikket, det er EU.
fordi EU jo har udviklet sig til sådan en alt omkalfatrende størrelse, der blander sig i alt lige fra de store ting, som du nævner, hvor vi selvfølgelig skal samarbejde, det tror jeg også, man gjorde før man fik EF, og så ned til sådan helt latterlige størrelser, som hvordan skal flaskerne på en olivenolieflaske se ud på restauranterne og alt muligt andet. Mm. Så der er en diskussion, der handler om, hvor meget skal EU blande sig i. Og der håber jeg, at man vil komme til en erkendelse, at EU i dag blander sig i alt for meget. Jeg tvivler på, at den kommer ind i parlamentssalen her. Der lyder det lidt i den anden retning. I hvert fald ikke fra min gruppe, men fra jeres andre. Men det er kun én debat. For den anden debat er jo også, hvem er det så, der skal bestemme i EU? Altså, skal man blive ved med at have overstatslige, overnationale enheder som et Europaparlament, en EU-domstol og en EU-kommission? Det mener jeg ikke. Jeg mener i højere grad, at man skulle besinde sig på nationalt mellemstatslige samarbejde, hvor det er de nationale regeringer og de nationale parlamentarikere, som folk ude i Europa kender, og som i det daglige sådan skal stå til ansvar over for deres vælgere, for deres parlamenter, for presse og den slags. Det bør være dem, der bærer ansvaret. For det skal ikke være sådan. Altså, en stor del af årsagen til, at det er gået galt med EU, det er, at der ikke er nogen sådan udenbar forbindelse mellem beslutningstagere og dem, der skal leve under beslutningerne. Man har simpelthen ikke den samme tillid eller tryghed til en kommissær, man aldrig nogensinde har hørt om, som ikke taler ens eget sprog, og som med sikkerhed aldrig har sat fødderne i ens eget land, medmindre det lyder for at være på badeferie ved Vesterhavet, som man har til en politiker, der er opvokset i Danmark, har den samme historie i Danmark, så sådan har alle andre europæiske folk det også. Jeg vil da langt hellere regeres af en socialdemokrat, som jeg ikke er stemt på, end jeg vil regeres af en eller anden konservativ kypriot, som jeg aldrig har hørt om. Der er ikke nogen tvivl om, at vi har brug for både at diskutere sådan strukturelle, institutionelle ændringer i europæiske. Men jeg synes, vi skal starte et andet sted, fordi inden vi får ændret på alle de der ting, der, så kommer der til at gå tid. Jeg synes, vi skal starte med at kigge på, hvad skal vi lave sammen, og hvad skal vi ikke lave sammen. Og jeg har adskillige eksempler på mit arbejde i mit indre markedsudvalg på områder, hvor jeg siger, der kunne vi egentlig godt lade være med at lave det i fællesskab. Det kunne man lige så godt gøre selv. For eksempel har vi arbejdet med bilregistreringsafgift, hvor EU har ønsket, at vi skulle sænke vores bilskat, og jeg ved, mange danskere ville synes, at det var en dejlig ting, hvis vi reducerede beskatningen af biler. Mm. Men det synes jeg skal være en folketingsbeslutning, om man skal gøre det eller ej, fordi det har betydning for vores finanslov. Så det er et eksempel, hvor jeg siger, her mener jeg egentlig ikke, at EU skal blande sig i det. Det skal selvfølgelig være nemt at kunne tage sin bil med fra et eller andet til et andet. Det har jeg ikke noget imod, men beskatning skal de ikke blande sig i. Så jeg synes, det er bedre at starte med at kigge på, hvilke områder skal vi samarbejde om, og hvilke skal vi ikke samarbejde om. Fordi det er et sted, vi kan agere hurtigere. De store institutionelle ændringer, jeg er heller ikke helt enig i din analyse af, at man ikke kan have et forpligtende europæisk samarbejde. Men jeg tror også, at under alle omstændigheder vil det tage lang tid at iværksætte det. Det vil nærmest også kræve en ny traktat. Jeg er bare bange for, at vi ikke har så lang tid, Christel. Men, altså, derfor, prøv at se, hvad der sker i Europa i øjeblikket. Briterne er nu på vej ud. Mm. Kun med en fælles indsats lykkedes det at holde FPØ med promiller ude af præsidentpaladset i Wien. Nu skal det valg gå om. Så kan man gætte på, hvordan vil det gå efter Brexit. Til næste år er der præsidentvalg i Frankrig, hvor Marine Le Pen står ganske stærkt. Holland, som bekendt, har holdt en folkeafstemning. Den her britiske afstemning vil også sætte bevægelser i gang i alle mulige andre lande. Så det der med at sige, nu har vi god tid, og vi må reformere langsomt osv., så falder EU sammen, så falder et hvert europæisk samarbejde sammen. Og det kan være godt, men det kan også være meget, meget skidt. Jeg håber jo på, at vi kan samarbejde om de der, som du siger, overnationale store ting. Det er helt fint. Problemet er bare, det har I jo sagt i årtier. Mm. Det er jo det, I har sagt, da vi har stemt ja i 86, da vi stemte heldigvis nej dog, men det blev sagt i 92, i 98 osv. Hver eneste gang, så er det, der er blevet talt om, det er miljø, det er klima, det er handel osv. Hvem har nogensinde forsvaret det EU, vi har i dag, hvor man sidder sådan helt ned i mindste detaljer og regulerer alting? Det har I jo aldrig gjort. I har aldrig sagt ærligt til danskerne, hvad det egentlig var for et samarbejde, I sat i søen. Jeg tror, det er meget tydeligt, at den her afstemning i Storbritannien er en slags wake-up call. Altså, det er virkelig sådan en advarsel til den måde, det europæiske samarbejde fungerer på i dag. Og det tror jeg, det håber jeg, at vi tager til os, der gerne vil det europæiske samarbejde, og få sat den her proces i gang hurtigt. Men jeg synes også, det er vigtigt, at vi bruger en lille smule tid, ikke overvis, men et par måneder på at reflektere over, hvad er det egentlig, vi kan gøre, hvad er det, vi skal gøre i fællesskab, men også, hvad er årsagen til det her. For i bund og grund, hvis jeg skal være helt ærlig, så er der formodentlig 17 millioner forskellige årsager til, at briterne satte krydset på liv, som de gjorde. Altså, mange har individuelle bekymringer.
lønstigninger. Altså, jeg kan godt forstå dem, der er bekymret over, at lønningerne er blevet trykket, fordi vi ikke har fået det her med det indre marked og den fri bevægelighed til at fungere optimalt. Men en del af det skyldes jo også, at Storbritannien har smadret deres egen fagforeninger siden Thatcher. Så jeg mener, der er mange forklaringer på det her. Men her så jeg gerne, at vi gjorde noget. Altså, vi skal gøre meget mere på at sikre kampen mod social dumping. Så lad os starte, se med mine øjne. Det store institutionelle, det kommer til at tage tid, og det er en lang proces, og den tror jeg er for lang. Så lad os starte med det, vi kan gøre noget ved på kort sigt, nemlig at arbejde sammen om de ting, der giver mening. Og må jeg bare lige hurtigt give et eksempel på det. Helt klimadebatten og klimatopmødet, vi havde i Paris i slutningen af 2015. Uden den europæiske indsats var vi heller ikke kommet i hus med sådan en aftale. Selvfølgelig ikke EU alene, USA og Kina bidrog til det. Men uden et forpligtende samarbejde på klimaområdet, uden det forpligtende samarbejde havde vi ikke fået Polen med på den del af det, for eksempel, som jo ikke synes, at vi skal gå så hårdt til værks, når det handler om at reducere klimaforandringerne. Så jeg synes egentlig, at det er et eksempel på, hvor det virkelig giver mening, ikke bare at have et mellemstatsligt, men have et overstatsligt, altså et forpligtende samarbejde imellem medlemslande, hvor man kan presse hinanden til at gøre en indsats. Ja. Jeg vil godt lige holde fast i nærmest dommedagsagtige udtalelser om, at der var ikke tid. Men tiden er vel afhængig af, hvornår englænderne eller briterne trykker på knappen, der hedder artikel 50. Eller forestiller du dig, at man skal afvente, eller man må vente på, at briterne gør det, og samtidig reformere EU-samarbejdet med 27 lande? Ja, jeg synes ikke. Men hvorfor skulle man vente på briterne at aktivere artikel 50? Det er jo deres suveræne afgørelse, hvornår og hvordan de vil gøre det. Altså, hvis man virkelig elsker EU, så burde man virkelig ønske at reformere EU. Hvis man virkelig hader EU, så skal man bare fortsætte ud af den linje, som de føderale kræfter de har anlagt de sidste mange år. Fordi det er direkte væk fra befolkningerne. Og man er dog ikke helt lykkedes med at afskaffe de nationale demokratier endnu. Så vælter man bare regeringer ind, som langsomt får det hele til at brase sammen. Og det er da rigtigt nok, at der sikkert er 17 millioner forskellige årsager til, hvorfor man har stemt, som man har. Det samme kan givetvis siges i forhold til ja-stemmerne. Altså, jeg vil da godt se en analyse af, hvorfor i alverden folk sagde ja i 72 i Danmark. Og så holde det op mod, hvad EU er blevet i dag. Altså, jeg sidder i øjeblikket og læser en udmærket biografi om Anker Jørgensen og hans allerførste topmøde i Bruxelles. Og hvordan det interessante, Danmark har lige stemt sig ind der i den 2. oktober 72, og så tager han til topmøde, eller var det i Paris, hvor så lige pludselig unionsbegrebet kommer ind. Et begreb, som har spillet en kæmpe stor rolle fra nej-bevægelsen i 72, har sagt, at det her det udvikler sig til en union, og ja-sigerne sagde, nej, det bliver aldrig en union. 2 måneder efter vi havde stemt i 72, jamen, så var det lige pludselig på bordet, det her unionsbegreb. Og det vidner bare om, at dem, der i virkeligheden har haft allermest travlt med at sige, hvad det her projekt ikke skulle være, ja, det er dem, der har prøvet at forsvare det. Og det er jo det, der er gået galt. Hvis man fra start af havde sagt til europæerne, at det her det skal være en superstat, som skal bestemme over alt, som du siger, man, på den polske regering må ikke føre sin egen klimapolitik, det skal Bruxelles bestemme osv., sådan vil det være på alle områder, ja, så havde man været ærlig. Så er det aldrig blevet til noget, det er klart, fordi så er europæerne løbet skrigende bort. Problemet er, at man har løjet over for europæerne, og i dag, hvor man står på en bunke af løgne, så siger man, I har selv skrevet under. Og det har de bare ikke. Jeg synes, det er lidt voldsomt at sige lyve. Jeg har også hørt nu her i diskussionen omkring den kampagne, der blev kørt i Storbritannien for livssiden, at man også siger, at de har løjet der osv. Så videre. Så måske vi skal tage det stille og roligt og tale sådan ned på jorden omkring de her ting her. Altså, først og fremmest, så er det europæiske samarbejde et samarbejde, som har været med til at skabe fred i Europa. Det tror jeg ikke, vi er uenige i. Eller det håber jeg ikke, vi er uenige i. Jeg er den opfattelse, at det europæiske samarbejde har vi brug for også i en forpligtende form. Når du siger, at Polen ikke selv kan få lov at bestemme sin klimapolitik, så er det ikke rigtigt de medbestemmende omkring det. Men det er et af de områder, hvor vi valgt at sige, at i fællesskab er vi med til at løfte, fordi forurening for eksempel kender ikke nogen grænse, og klimaforandringer er heller ikke noget, der kan spæres ind med en mur omkring et enkelt land, så man kan forhindre dem. Det er noget, vi løser bedst, når vi gør det hen over grænserne. Og derfor synes jeg, det giver mening at gøre det der. Men der er andre områder, hvor det ikke giver mening, hvor man godt kunne tage og sige, at noget af kompetencen skulle tilbage til medlemslandet. Det, der er så sjovt at diskutere med sådan en virkelig forbenet EU-tilhænger, det er, at de kun taler om der, hvor det giver åbenlyst mening at lave fælles samarbejde. Jeg er jo ikke imod at lave fælles regler på miljø på tværs af grænser, eller handel. Jeg tror nok, at vi borgerlige var noget hurtigere ude som tilhængere af frihandel end I socialister, hvis jeg må sige det sådan. Og det kræver samarbejde. Det er fuldstændig korrekt. Så derfor er det egentlig et underligt forsvar for EU at gå ud og sige, at de områder, som alle er enige om, selv briterne gerne vil med på fælles regler, det er derfor, vi skal have EU. Når der ikke er nogen, der er imod det,
Det folk er imod, det er jo detaljestyring på alle de følsomme områder, hvor de gerne vil noget andet. Mm. Hvor man ikke vil have en fælles udlændingepolitik, eller finanspolitik, eller valuta, eller arbejdsmarked, eller hvad det måtte være. Hvor du er socialdemokrat, og du forsvarer din model, men hvor briterne altså i øjeblikket har en borgerlig regering, og derfor ønsker noget andet. Jeg er DF'er, og jeg ønsker noget af det tredje. Den mulighed for forskellige løsninger er der jo ikke i et samarbejde, hvor det er en stadig snævere union, hvor det er one size fits all, hvor det er harmonisering på harmonisering. Og det er jo det, der er problemet med EU, at man ikke har givet mulighed for kun at lave regulering på de der store ting, men hvor udgangspunktet, det vi kalder subsidiaritet, det er, at EU bestemmer, medmindre EU bestemmer, at medlemslandene godt må bestemme. Det burde jo være omvendt. Det burde jo være sådan, at man kun lavede regler i EU, når medlemslandene var enige om, at det gav bedst mening at gøre det i EU. Så lad os tage det her indre marked. Det er vi sådan som udgangspunkt, tror jeg, enige om, at vi skal have et indre marked. Ja, et indre marked. Jeg er sandelig ikke enig i den måde, det indre marked har udviklet sig på. Nej, sandsynligvis ikke. Det er du jo heller ikke. Du har lige sagt, at du er imod regler om social dumping. Det er jo indre marked. Der er jo dele af den måde, vi regulerer på, fordi vi har et borgerligt Europa, som jeg ikke er enig i. Men lad mig give et eksempel. Jeg er der stemt for traktaterne. Lad mig give et eksempel på et område, hvor jeg synes, at man godt kunne gøre det anderledes. Vi har et indre marked for fødevarer. Og vi laver masser af lovgivning på fødevarer. Vi har for eksempel fælles mærkning for, eller fælles regler for mærkning af fødevarer. Så der er nogle standarder for, hvis man køber italienske fødevarer, så kan man vide, hvad det indeholder, også når man har dem i Danmark. Altså, når det er produceret i Italien, men er i Danmark, så ved man, hvad der er i det. Men et eksempel på, det har vi brug for lovgivning om. Det synes jeg er fair, vi gør på det indre marked. Men når det så bliver for meget, det bliver det, når vi for eksempel er nede og diskuterer, hvor stor skal fondstørrelsen, altså hvor stor skal bogstavet være på den her fødevaremærkning. Det er sådan et eksempel på, det bør vi ikke gøre, men selvfølgelig skal vi have fælles regler, som gør, at virksomhederne giver os de informationer omkring de fødevarer, vi har brug for. Det er et eksempel på mig, hvor det indre marked er godt, vi har fælles regler, men vi er også gået for langt i en bestemt retning. Det så jeg gerne reformeret. For jeg er tilhænger af det indre marked, men der er behov for nogle forbedringer af den måde, det indre marked foregår. Det er jo også dit indre marked, det her, der forbyder, at vi for eksempel må sætte dansk flag på danske kyllinger, sådan at man kan se, at det her det er dansk produceret, og dermed er der ikke nogen salmonella i. Mm. Det betyder jo altså, at folk de aner ikke, hvilke kyllinger de køber, men de køber i god tro til, at den salmonellabekæmpelse, som vi har gennemført i Danmark, den gælder for det, man køber, og så sidder man med et eller andet rumænsk produkt, som er propfyldt med salmonella, og så bliver folk syge. Det er på grund af det indre marked, og jeg er enig i, at tanken om frihandel er jo rigtig, rigtig god, men problemet er jo altså, at man har udvidet det til at handle om alt muligt andet. Nogle gange også noget, der skader. Noget, der bliver rent fjollet, som du siger, man skal sidde og afgøre bogstavstørrelsen og hvad ved jeg. Noget, som er decideret sundhedsskadeligt, men jo også noget, der griber dybt ind i meget følsomme politiske områder. For eksempel, at vi kan føre vores egen udlændingepolitik. Mm. Det er jo reglerne om vandrende arbejdstagere, der har ført til det. Så jeg synes, at i den grad, der er grund til at genopfinde det indre marked, hvis vi skal blive i EU. Men lad os lige vende tilbage til det her kyllinger. Det er jeg enig med dig i. Jeg synes, at forbrugerne har krav på enhver form for information om produkter, for eksempel også, hvor det er produceret henne. Så jeg synes, det er mærkeligt og tåbeligt, at man ikke må sætte et flag på, så man indikerer, hvor det kommer fra, eller skrive tydeligt, at det kommer fra det. Altså, nu er vi så øvrigt på kød i stor stil i gang med at skrive både, hvor det er opdrættet, hvor det er slagtet, og hvor det er solgt henne. Men altså, det er nogle af de ting, hvor jeg tænker, så klar og god information som muligt til forbrugerne. Men det pudsige er jo, at når briterne siger, at de gerne vil det indre marked, så vil de gerne kunne sælge deres varer. Men de er jo ikke interesserede i at få de fælles regler, vi laver omkring fødevaremærkning og beskyttelse af forbrugerne osv. Så du har ret i, at der er en stor diskussion. Jamen, det mener jeg egentlig også. Det er ligesom, hvis Schweiz eller USA eller Indonesien skal sælge i Europa, Norge, skal de jo også overholde. Norge er et godt eksempel på det. Men det er jo bare det, de siger, at de vil gerne have det indre marked, hvor de kan sælge deres varer, men de vil ikke underlægges de regler, vi laver på det indre marked. Men det er bare ikke det, der er relevant, Christel. Det relevante er, hvad har I, som elsker og har forsvaret og har opbygget den europæiske union, hvad har I tænkt jer at gøre for, at de områder, hvor vi så er enige om, man kan lave fælles regler, er det ikke det hele brænder sammen? Altså, jeg tror da meget vel, og det håber jeg da sådan set også, at briterne vil lave en alternativ frihandelsorganisation, noget eller EFTA, sammen med Norge og Schweiz og Liechtenstein og Island. Det er godt været nogle af de små økonomier, det er godt nok økonomier, der har gjort noget bedre end jeres euro. Så derfor vil jeg bare sige, når de laver hvis de laver ud af Atlanterhavet et nyt frihandelsområde, som vil, spår jeg, have langt bedre muligheder for at begå sig rent økonomisk på den globale internationale scene end eurozonen, ja, så kan det meget vel være, det tid til for Danmark at skifte kurs, i stedet for at være lænket til det lige, som euroen jo har udviklet sig til. Sidder du og foreslår, at Danmark skal forlade det europæiske samarbejde? Ja, i høj grad. Altså, hvis der er et alternativ, som Storbritannien sætter sig i spidsen for at formulere, som vil være et reelt frihandelsområde. Altså, meget af det, som danskerne faktisk troede, de sagde ja til, da de stemte i 72, så synes jeg, at langt hen ad vejen, det virker mere attraktivt end den europæiske union, vi har i dag.
Jeg synes, vi skal give det her en lille smule mere tid. For det har været, som jeg hvor sagde... Hvor meget tid vil du have? Men som jeg sagde, Morten, så oplever jeg, at det her det virkelig har været sådan en, nærmest en knockout for EU-samarbejde. Man er blevet lidt overrasket. Det burde man ikke være blevet, men man er blevet lidt overrasket over, at det blev et nej. Og den overraskelse skal sætte sig til en dyb refleksion over, hvordan får vi sikret, at det her samarbejde fungerer. Men når du lytter efter både Europaparlamentet, men også i medlemsstaterne rundt omkring, altså når du hører stats- og regeringslederne, så er der en stor opbakning til, at vi skal have et europæisk samarbejde. Det vi skal have diskuteret, det er, hvordan får vi sikret, at det fungerer bedre, end det gør i dag, så folk også kan se, at de får noget ud af det, så samarbejdet fungerer lidt mere effektivt, ikke bare lidt mere, mere effektivt, at når vi har beslutninger, at de så også bliver gennemført, det kniber på nogle områder i dag, og at vi så i øvrigt bliver skarpere på at sige, at vi kun skal samarbejde om det, som er grænseoverskridende, så når man for eksempel på registreringsafgifter på våbenlov og andre ting kan sige, at det må man selv afgøre i sin medlemsstat, for det synes jeg giver god mening. Jeg vil godt lige over til en anden konsekvens af den britiske afstemning, og det så er i Storbritannien, hvor Skotland jo stemte ja til at forblive, og det gjorde Nordirland også. Bliver det så til Little Britannien, eller bliver det til Storbritannien Light, så frem at skotterne, som jo sagde nej til selvstændighed, fordi de var en del af EU, nu kommer ud af EU, og hvad med Nordirland, hvor man får hvor Schengen slutter og begynder, alt efter hvor man kommer fra, altså grænse. Hvordan får Storbritannien det? Altså jeg kan sige, unionisterne i Nordirland har været meget klare, at, som vi har i CRR-gruppen, at de ønsker at følge England, så at sige. Altså de ønsker at forblive en del af det forenede kongerige. Skotland, altså, jeg har meget svært ved at se, at de skulle forlade det forenede kongerige af flere årsager. For det første har de lige holdt en folkeafstemning, så kan de sige, okay, præmisserne er forandret. Men ja, det er vel ikke uvæsentligt? Men altså, man kan jo ikke på den måde sådan shoppe rundt. Men det vigtige argument er jo, hvordan vil EU have det med et Skotland, der melder sig ind. Altså, hvordan vil præsidentpaladset i Madrid have det med, at Skotland bliver uafhængig? Jeg tror ikke, de vil have det super godt. Og derfor, nu må vi se, om det bliver ny premierminister, det bliver nok Rajoy. Men han vil da gøre alt, hvad han kan, for at gøre det så ubehageligt som muligt for Skotland. Og det, man skal gøre klart, det er, at teknikken jo er, at hvis Skotland ønsker den model, så skal de melde sig ud af det forenede kongerige. Så er de ude. Så er de altså ude, begynder fra nulpunktet i hele verden, så vi skal søge optagelse i FN, de skal søge optagelse i WTO, de skal have anerkendelse osv. Ikke sandt? De er en helt ny stat. Det betyder, at de er også ude af EU. Så skal de søge om optagelse i EU. Og der er udgangspunktet altså, at der skal man tage hele pakken. Det vil sige, hvis skotterne vil den model, så skal de også have euroen. Og der må skotterne så kigge ind af og se, at det er det, de vil. Og der vil jeg måske bare mane til en lille smule besindighed, lige at finde ud af, hvad er det egentlig britterne gør, før man begynder at kaste alle sine æg i en fuldstændig anden vægtskål. Jeg synes, det må være op til Storbritannien og Skotland og Nordirland og så videre, hvad de gør, set i lyset af den her folkeafstemning. Jeg tror i virkeligheden ikke, de ved det endnu. Altså det er helt tydeligt, at de famler lidt i blinde om, hvad konsekvenserne af det her nej eller lige skal være. Både for Storbritannien som union, for Skotland, men i det hele taget, hvordan de håndterer relationen til det europæiske. Altså alene det, de står i det gør stort set samtlige politiske partier derovre jo i en lederskabskrise, men altså at de er sådan, altså de starter lidt på barbund. Jeg synes ikke, vi hverken skal opfordre til, at Skotland skal prøve at blive selvstændig eller gøre det modsatte. Jeg synes, vi skal blande os fuldstændig udenom, så må de håndtere det. Men der er jo nogle formelle regler, som Morten også siger, at hvis det er, at de bliver selvstændige, så skal de søge om optagelse, så er der nogle vilkår, der skal opfyldes der. Men jeg synes faktisk, vi skal blande os udenom. Men det er jo også det, skotterne har været givet udtryk for, at de så vil i EU. Men selvfølgelig skal lige se tiden lidt andet. Men her til sidst, vi har sådan en lus penge tilbage. Jeg vil godt spørge jer begge to, hvordan I sådan ser I det? Fortsætter EU med reformer? Eller er det opløsning, som du er inde på, lidt dommedagsagtigt? Ja, altså, der er to veje. Lidt kort gerne. Ja, altså, hvis du lytter til Europaparlamentet her, så er grunden til, at folk stemmer nej, det er fordi, de vil have meget mere EU. De vil have meget mere overstatslige, og de er så trætte af at høre til deres nationale stater. Og det er selvfølgelig en gang, nu taler vi britisk, ikke? Det er engang bullshit. Og hvis ikke man forstår det i Europaparlamentet, så har jeg meget svært ved at se dels, hvorfor man overhovedet har en berettigelse til at eksistere, men også, hvordan man overhovedet er i stand til at håndtere den her krise.
EU-samarbejdet er ikke på vej til at bryde sammen, men vi skal tage den her afstemning i Storbritannien meget alvorligt. Vi bliver nødt til at se nærmere på at få det her EU-samarbejde til at fungere væsentligt bedre, end det gør i dag. Men selvfølgelig skal vi have det europæisk forpligtende samarbejde, ellers kan vi ikke løse de problemer, vi står overfor. Godt. Ja, det blev de sidste ord, og det var fra Christel Schaldemose, socialdemokratisk medlem af Europaparlamentet, og Morten Messerschmidt, som er Dansk Folkepartis medlem, en af dem i hvert fald, af Europaparlamentet. Tak til begge to, og tak til seerne.